war ja Brunnen. Oh, wenn. Zu Fuß, wo war es gegangen? Der kommt hier rein, da. So. Trotz abbringen, 1,5 Kilometer. 900 Meter i fugleflugt. Men man skal sådan gå lidt rundt. Herop, der bor Shanna. En fransk kvinde. Som bor alene herop i en hule, bus og lidt andre ting, hun har lavet. Så vi skal den her vej ned. Vi skal følge floden. Men her til hende her, der er der 700 meter. Vi skal den her vej ned. Så har jeg fået sådan nogle fingersko, som er beregnet til at gå i vand. Så de ikke sopper. Der er huller i sævlerne, så de sopper ikke, når man går ud af vandet igen. Går lige sådan en lille bambusskov her. Rigtig hyggelig. Gået 870 meter indtil videre. Siden jeg forlod mit hus. Så er der ikke langt dernede endnu. Så er vi snart derop. Små 500 meter. Så det er det hurtigere for mig nu at gå derop. Det var jo før han at køre for mig. For at holde igen jer. Så er det lækkert nok. Og så er det lige morgen gå turen også med hundene. Så er det fint. Ja. Det er noget dejligt sted, må man sige. Så vi vil være tæt på. Den her vej her, den kører op på den bjergryg, eller hvad fanden man kalder sådan noget, som er ved siden af min grund. Rundt her. Det er der, hvor alle palmerne er, hvis der er nogen, der kan huske det. Grunden man har fået. Så lige her om rundt om det her, så kommer der den der lille hvide hule, som hedder Cueva Turistica. Det er der, hvor man så krydser floden for sidste gang for at køre op til min grund. Der er den hule op. Og ja, det er så der, man kører. Hvor man krydser foden. For sidste gang kører op af den her stejle bakke op til min grund. Kom så. Leon, Oso. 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 Kom så. Oso. Skal vi så op endnu. Så kommer vi endelig op helt hernede fra. Så er vi oppe på grunden. Så
skal der vandes. Så er det jo det. Vi slukker for det her igen.